Hej, jeg hedder Polly. Jeg er 30 år gammel. Jeg bor i København, og jeg er mor til 2 små piger på henholdsvis 9 måneder og 3 år. Jeg har normalt en blog, som jeg skriver på i ny og næ. Men jeg føler ikke altid, at jeg har energi, tid og overskud til at få skrevet alle de ting, som jeg gerne vil. Så derfor vil jeg lave lidt adspredelse ved at filme nogle videoer i ny og næ, fordi det ikke kræver helt den samme energi som at sidde og rette og skrive osv. Så jeg håber, at I har lyst til at se mine videoer, og I har lyst til at læse mine indlæg osv. Min blog kan I finde på www.pollys.blogspot.com. Så vi ses. Ha' det godt.